kommer fra Tracella, og vi vil gerne gøre det nemt at drive en sund og effektiv fødevareforretning. Derfor har vi udviklet et online ERP-system, der håndterer alle arbejdsgange i en fødevarevirksomhed. Det er arbejdsgangen fra indkøb, produktion, salg, fakturering, logistik og alle de her ting, som er vigtige at håndtere i en fødevarevirksomhed. Med Tracella kan man sikre sporbarhed og holde styr på al sin dokumentation. Meget af det, som man ellers gør i Excel, og det er ikke særlig effektivt, og der er også en stor risiko for fejl. Derfor så har vi udviklet Tracella til at håndtere alle de her arbejdsgange digitalt, så man kan drive en professionel og moderne forretning. Vi gør rigtig meget ud af at have nogle gennemsigtige priser, sådan at kunden altid ved, hvad vores ydelse den koster. Og så gør vi rigtig meget ud af at hjælpe kunderne godt ombord, så de får størst muligt udbytte af den service, vi leverer.